Hej, i dag der skal vi lære et kort-trick. I dag der bruger vi nogle kort her. Det er sådan nogle, jeg lige har fået i dag. Vi prøver at finde nogle, det er ret lækre, sådan at røre ved og sådan noget. Nå, vi skal lære en snydeblanding i dag. For eksempel, hvis nu du gerne vil, altså du har fået en til 3 kort, lad os sige det er klør 7. Så lægger vi for eksempel en bundrum der, og så lægger vi den ovenpå, og så laver vi et lille fingerbreak her, sådan her, og så gør vi sådan her, så det er ovenpå igen. Og så får I gøre publikum opmærksom på, så kan du lave den her blanding, hvor du tager, hvor det er klør 7 her, og lægge den nedenunder, og så tage en mere, og så gør sådan her, og så lægge den ind her, og så være her, og så klør 7 stadig her. Jeg vil lige prøve at vise det igen. Klør 7 her, så klør 7 her, tag den nedenunder, og så bruger vi igen. Prøv at se, hvordan mine fingre de er. Og klør 7 her. Prøv at se, hvordan mine fingre er. Så tager vi den øverste og putter ind imellem. Og så tager vi den her i midten, og så putter vi den nederste ovenpå, hvor klør 7 er. Vi kan også, I kender sikkert riffelblanding. Det er meget enkelt. Det er sådan noget, hvor jeg tager 2 bunker, og så gør jeg sådan der, og så presser dem sammen. Der kan jeg også gøre, for eksempel klør 7 er stadigvæk øverst, fordi den er der. Fordi jeg gjorde sådan her, klør 7 er her, og så skal I bare, klør 7 er stadigvæk her, og så prøv at se, hvordan jeg gør det. Så klør 7 øverst her, og så kan I for eksempel bare presse dem sammen igen. Og så kan I sige, nu vil jeg finde jeres kort, eller dit kort, og så knips, sådan der, og så er det øverst. Nå, det var alt, jeg havde for jer i dag. Håber I nød det. Vi ses.